godt skole, mand. Det er orden, Mikkel. Det er orden, det der. Jeg træder ud af min port, manden og morgen. Så vanlig trafik rundt om hovedbanegården. Folk på den ene og den anden side af loven. Følger nogen mund med for oven. For hernede fortæller forsiderne mig hele verden går den forkerte vej. Jeg prøver på ikke at tro på alt hvad jeg læser. Jeg prøver på at tro på det bedste i mennesker. Der sidder 4 mænd på en trappesten. Tomme blikke, heroin. Byen vokser, kaster skygger. Byen kaster liv i stykker. Hvordan kan jeg tænke på de penge man skal bruge? Om boligmarkedet, man vender nu. Trækker hætten over hovedet, går over vejen. For man ikke det trækker op til regn. Hvor kommer det fra? Hvor ender det hen? Den du møder på vej op, møder du på vej ned. Kan jeg gøre det helt bedre, når jeg kommer igen? Og så må vi satse nok på kærlighed. Hvor kommer det fra? Hvor ender det hen? Den du møder på vej op, møder du på vej ned. Kan jeg gøre det helt bedre, når jeg kommer igen? Og så må vi satse nok på kærlighed. Det er rigtig flot. Hvad med teenagepiger, der går glip af deres ungdom? Giver deres krop for en dompagnon. Siger deres job op for at blive berømt. Blandt andet fordi du har solgt dem den drøm. Hvad med hende, der kender os så svær at modstå? Hvad er det, der gør, hun er sin kæreste utro? Hvad er det, vi løber fra? Hvad skal vi nå? Har vi glemt, hvem vi er, når vi når vores mål? Jeg har tanker for 10, tænker ting i 2. Jeg har trådt på andre, jeg har været jaloux. I 2001 stemte jeg på Anders Fogh. Men jeg ved bedre nu. Og clubs fyldes med folk, der fyldes med drugs. Selvfølgelig det slås. Og en knytnæve blev til en kniv. Der blev til en pistol, der blev til et mistet liv. Der er en ting jeg ikke fatter. Det har langt burde være i hverdag. Ring til mig når kærlighed. Jeg skriver for min datter, kalder. Hvor kommer det fra? Hvor ender det hen? Den du møder på vej op, møder du på vej ned. Kan jeg gøre det helt bedre, når jeg kommer igen? Og så må vi satse nok på kærlighed. Hvor kommer det fra? Hvor ender det hen? Den du møder på vej op, møder du på vej ned. Kan jeg gøre det helt bedre, når jeg kommer igen? Og så må vi satse nok på kærlighed.